Vi har opgave 6, som går ud på at udlede differentialkvotienten for f af x gange g af x, hvor f af x og g af x er differentiable. Vores sætning lyder, at hvis f af x er differentiabel i x0, og g af x er differentiabel i x0, så er p af x lig med f af x gange g af x differentiabel i x0, og p mærke af x0 er lig med f mærke af x0 gange g af x0 plus f af x0 gange g mærke af x0. Følgende er vores bevis for dette. Da f af x og g af x er differentiable i x0, så må f af x minus f af x0 divideret med x minus x0 gå mod f mærke af x0, når x går mod x0. Og g af x minus g af x0 divideret med x minus x0 må gå mod g mærke af x0, når x går mod x0. Vi vil nu vise, at p af x er differentiabel i x0. Derfor skriver vi p af x minus p af x0 divideret med x minus x0 er lig med, og da vi før havde defineret p af x ovenover til at være lig med f af x gange g af x, kan vi bare overføre det hen, sådan så der står f af x gange g af x minus f af x0 gange g af x0 divideret med x minus x0. Vi trækker nu 0 fra i tælleren, men vi skriver det i stedet som f af x0 gange g af x minus f af x0 gange g af x. Det sætter vi så ind i vores ligning heroppe, og dermed får vi den her ligning. Det næste vi har tænkt os at gøre er at ophæve parenteserne, og dermed ændrer vi fortegn. Så vores minus bliver altså til et plus. Nu har vi tænkt os at forkorte ligningen for at gøre den mere simpel. Især hvis vi ganger ud, så får vi sætningen ovenfor. Vi kan altså se, at g af x gange f af x, det giver ovenfor f af x gange g af x, og vi ser, at hvis vi var minus f af x0 gange g af x, det har vi også ovenfor, og så videre. Nu har vi tænkt os at splitte den her ligning op i to brøker med samme nævner. Dermed så får vi f af x minus f af x0 divideret med x minus x0 gange g af x plus f af x0 gange g af x minus g af x0 divideret med x minus x0. Vi vil nu lade x gå mod x0. Vi ser i den første brøk, at f af x minus f af x0 divideret med x minus x0 bliver til f mærke af x0, da vi førhen har defineret, at f af x minus f af x0 divideret med x minus x0 bliver til f mærke af x0, når x går mod x0. Da vi ikke har defineret g af x plus f af x0, trækker vi bare det ned, men da vi også har defineret g af x minus g af x0 divideret med x minus x0 øverst i dokumentet til at være lig med f mærke af x0, når x går mod x0, kan vi skrive dette. Altså har vi vist, at p mærke af x0 er lig med f af x0 gange g af x0 plus f af x0 gange g mærke af x0.